Steamboating. Nachos. Den sidste den slags på Mississippi. Padlebåd. Hvad hedder den af? Tik-tik-båd. Damp. Bag. Whatever. Juledamper. Der var den. Så er der den afsted. 21 rotations per minute. Og ellers er vi jo nu i New Orleans. Stine står og tager billeder, og vi står og hænger ud nede ved Toulouse Street Station. Og har jeg varmt, som altid.